Parkeringspladsen ved Toldkammeret er en af Odenses mange betalingsparkeringer. Men der er en afgørende forskel på pladsens betalingsautomater. Den type parkeringsautomat, jeg står foran nu, det er en af dem, hvor man skal betale forud. Og det betyder altså, at man så at sige skal gætte på, hvor lang tid man regner med, at skal holde her. Hvorimod den type parkeringsautomat, jeg står ved her, ja, det er en af dem, hvor man tjekker ind og ud. Og det vil altså sige, at man betaler præcis for den tid, man har parkeret. Der er ellers ikke mange meter imellem automaterne, og der er heller ingen tvivl om, hvad de fleste bilister foretrækker. Det er det eneste fornuftige, at vi betaler for det, vi får, og ikke andet. Det er fint, synes jeg. Det er dejligt, at man kun betaler for det, man bruger. Har du prøvet det med, at du skal gætte, hvor lang tid du skal holde sted? Ja, det har vi gjort mange gange. Og så gør man jo altid, man køber altid til lidt længere for at være på den sikre side, ikke? Der hver gang betaler vi jo for meget, fordi vi altid skal lægge et eller andet uforudset ind. Kan du ellers normalt ramme præcist af dem, hvor du skal sådan forudbetale? Nej, det er svært. Hvad sker der så? Ja, så betaler jeg for meget, for ikke at komme af med 500. Hvor god er du til at ramme helt præcist? Ja, det er rimelig god. Jeg har styr på, hvornår min næste møde er, så det plejer at være rimelig præcist. Hvad tænker du om, at 30 meter derover, der findes der stadigvæk en af dem, hvor du skal gætte? Ja, men det ved jeg ikke, hvad jeg skal tænke om. Altså, det giver jo sådan nogle muligheder for folk, hvis det er det, de vil. Men jeg kan ikke se formålet med det. Lige derhen, der er der sådan en check-in og check-ud. Hvad er egentlig årsagen til, at du bruger den her? Det er, fordi jeg skal til møde lige derinde i den bygning, så var det nærmeste, jeg stødt på. Hvad tænker du om, at der stadigvæk findes faktisk lige derovre parkeringsautomater, dem, hvor du ikke kan tjekke ind og tjekke ud, og så betale præcis for den tid, du holder? Jamen, jeg troede snart, de var væk. Der er en lige derovre, faktisk. Ja. Jamen, jeg troede næsten, de var væk. Burde de være væk? Ja, det gjorde de, fordi vi betaler rigeligt i forvejen, synes jeg.